Det er det så videodagbog fra anden kamp. Tredje kamp. Ja. Stillingen den er 2-0. Vi fører over og går mål. Og vi holder føring. Ja. Øres er tilfreds. Træner. Skal vi lige have stilling? Drengen er tilfreds. Og vi tager stilling. Er I klar? Jeg vil tage. Husk at sige, når du siger, så skal jeg ikke sige godmål. Det er lidt godt. Hold lidt sløv for musik. Sløv. Og stilling der! Nibe! 2! Det er det lorte hold! 0! Ja, sådan. Tak for det. Selv tak, din... Tak for det. Selv tak, din... Godt, Jules. Den gik. God as well! God as well! Ung talent! David Simons efterfølger. Eller et eller andet. Det er ikke også et lund. Det er sådan rimelig meget øvrigt. God, det der! Ikke Magnus bolden, han er farlig. Fortæl lige, hvad der sker. Magnus står den med dig. Ned i vældet. Hvor fanden? Ja! Ja! Smukt! Det er så godt! Sådan, vi har net med. Sådan, drenge! Vi skal have... Giv mig den! Giv mig et I! Giv mig et B! Hvad fanden? Giv mig et E! Hvad siger det? Hold op, Peter! Hold op, Peter!
Åh, oh, Marius! Men hvad fanden er du gang i? Hvad er du gang i dernede? Sådan! Sådan! Giv mig holden! Sådan! Ah, det skal vi! Hvad fanden! Jeg er på helvede. Jeg er med på det. Jeg tager den her over for så. Let's go, drenge! Hawaii! The police is coming, so please surrender now to the window side. The gang bang. Since I was little, ain't a goddamn thing changed. It's the same old same. But that's all right. Woo! Oh, wait, bring me back the hard stuff.